I dag er det en hyggeaktion. Vi skal sælge frugt og grønt og kød. Og så skal vi håber, vi ikke fælder en skid af det, så vi hjemme og spiser det hele på mit firmas regning bagefter. Det her, det er en enestående chance for mit firma til at købe en helvedes masse økologisk frugt og grønt og kød, og så gå hjem og lave en ordentlig party for en masse mennesker. Nej, sikkert er det noget pis at fyre af. Hvad er det drejer sig om det her? Det drejer sig om, at vi i dag, nu har vi jo slagtet i Herning, og når man er slagtet, så skal man jo have det skåret ud, og når man har skåret ud, så skal man sælge det. Men vi synes, at det var for tamt kun det der med kød. Så vi skal jo have nogle grøntsager og nogle dejlige økologiske frugter og grønt. Det har vi med os i dag. Og så sælger vi det. Vi har simpelthen omdannet hele Christiansborg til markedsplads, og der er bælarm og mælarm og geder og får, og nogle politikere kommer sikkert ud og siger buh, og så har vi, ikke mindst, men sidst som det hedder, der har vi en absolut næse til sundhedsministeren, fordi han sender garanteret. Det er jo fordi inde på Christiansborg, skal man tænke på, der sidder politikerne i dag, og de tænker, og de snakker, og de snakker, og det de snakker om, det er, om vi skal have momsfritagelse på økologi eller ej. Og der er både SF og Enhedslisten, de har hver deres sådan, forslag om, hvordan man kunne gøre det her. Politikerne, de siger garanteret, at det er vi nødt til at sende over i en eller anden forebyggelseskommission. Eller sådan noget. Og så går vi efter sundhedsministeren til sidst, og så får han en grisetryne. Den er herovre, der er grisetrynen. Her, mine damer og herrer, her er grisenæsen til sundheds- og forebyggelsesministeren. Ja, en ægte kosternæse. Sådan er det, det er det, der sker. Jamen goddag, er det ikke grønt, mand? Det er jo dejligt. Ja. Kunstnergrønt. Ja, det er vi særligt. Øjeblik her. Ja, hvad havde vi gang i her? Vi står nu foran Christiansborg, som af mange bliver kaldt for den lukkede afdeling. Og det synes jeg er et godt navn, for det der er så mange derinde, der ikke er rigtig kloge. Ja, de er uden for terapeutisk rækkevidde. De har ikke forstået, hvor vigtigt det er, at sunde fødevarer bliver momsfritaget. Ej, Christian laver nu en kødtulipan. Ja, og jeg står og bakker min kone op. Det var dejligt, Gunnar. Og så en opbakning. Hvem kan ikke bruge sådan en opbakning? Ja, en opbakning. En varm kødlund til en kold tid. Vi kan have kunstværket. Således, fru. Herovre, mine damer og herrer, kan man få en lille momsfritagelse. Ja. Momsen for nedsætter. Ikke hakket, men i tern. I tern. Ja. Du betaler til 4, Christina. Jo, jeg skal have 4 så. Ja. Så skal jeg have en gang persillerødder. Det kan være, at vi lige kan bruge det her som aftrædelsesbord, faktisk. Træder af der. 4 af dem der, og så en gang persillerød. Et hoved. Det er et øjeblik. Det kan vi ikke sælge, uden det bliver som kunst. Der skal sælges som kunst her. Jeg må lige låne en snittekniv her. Jeg tror lige, hvem var det, der skulle have noget? Jamen, det skal være noget kunst her. Den bliver lige sådan. Den bliver nærmest grydeklar, når jeg er færdig med den, vil jeg sige. Jamen, det er simpelthen, prøv at se, det er sundhedsministeren. Er det ikke fantastisk? Det er sundhedsministeren. Ja. Han ser lidt sur ud i dag. Det er der sgu ikke noget til. Det ville jeg også være, hvis det var mig, der var i hans bukser. Pænt, Jesper. Hej. Christian, hej. Det er Jesper, ikke også? Ja, det er godt. Ja, skal du ikke lige købe noget? Det er helt sikkert. Jeg har prøvet i lang tid at opdrive noget frisk grønkål. Ja, det har vi heroppe. Hvor meget skal du bruge? En kasse? Det er nok lige... Nå. Rødløg, hvor helvede har vi gemt rødløg? Ja. Sådan en dusk der, det ser godt ud. Ja. Det vil jeg gerne. Du må have 2, Jesper. Du må støtte sagen. Jeg skal også have noget... Der er endnu ledige grøntsager herovre til afhandling. Kom nærmere, også fruen med støttepermanenten derovre. Kom nærmere, fru. Jeg skulle også have haft et blomkål. Jeg er ikke sikker på, at jeg tror, at være alene. Kom bare nærmere. Ja, mine damer og herrer, så er det lykkedes os at få en politiker inden for borgen ud på pladsen. Der er tale om Jesper Petersen, skatteordfører fra SF, som har våget sig ud i dag, fordi indenfor forhandles der netop om disse momsfritagelser på de økologiske varer, som vi går ind for herude.
Jeg synes, det er fantastisk, at der er en af politikerne, der er kommet ud inden for borgen. En stor hånd til en ung, engageret mand. Er det 10 kroner, man kan lige op på i år? Ja, det er fint. Skal vi aldrig handle? Jamen, her er der 2 gange generet lam forkød i tern. Den skal jeg lige et øjeblik. Jeg skal lige se. Jeg må lige konsultere Marcel Duchamp. Hvordan, Marcel, vil du omdanne dette til et kunstværk, Marcel? Der siger han så, der vil man være nødt til lige at lave en kombination. Man vil være nødt til at lave en kombination med sådan et æble som fod, kan I godt se, ikke? Så det følger med også. Så følger det med også. Så skal de, når de kommer hjem, det er en assemblage ready-made. Så når de kommer hjem, mine herrer, nærmest en installation, så skærer de lige hul der, så flækker de æblet her. 47 kroner. 40 kroner? Ja. Så sætter de den der ned i, og så monterer de den der. Så er det meget vigtigt i den forbindelse. Så er det en rastafari, det kalder vi den, ja. Så er det meget vigtigt i den forbindelse, at der medfølger en kvittering, som kan dokumentere, jeg skriver her, et kunstværk safari. Et kunstværk safari, og så sagde vi kroner. Så sagde vi kroner 87,5. Inklusiv eksklusiv moms. Sådan. Hallo. Momsfritagelse på økologiske varer ville bane vejen for mange en dansk familie. Christian, nu er der simpelthen den lille pige, hun vil gerne købe for 50 kroner lammekød. For 50 kroner lammekød? Ja. Det bliver svært. Det bliver svært, ja. Fordi det skal jo være et kunstværk samtidig, Ja, vel så. ikke? Hvordan gør vi det? Der har jeg et forslag, som minder om vores aktion i Herning. Det er fortsættelsen kød som kunst fra Herning. Fordi der er faktisk kun de her 2 tilbage i tern. Så jeg ved ikke, om jeg lige må låne min kniv, fordi vi har jo et par... vi har et par lammekød. Nej, det går sgu ikke. Nej, det er altså for vildt. Nej, det kan vi. Og hvor meget koster en? En koster jo 40. Er det det sidste kød, vi har i tern? Det er det sidste, ja, men vi slagter jo igen i morgen, som vi ved. Så bliver bag det sammen. Det er det sidste kød, vi har i tern. Ja, vi slagter igen i morgen. Så, mine damer og herrer, så er der lam i tern. Nej, nu er der gået igennem. Jeg siger ikke noget om en performance i Herning og en gris, men... Ja, du er en rigtig sød lille en, du er. Nå, du er en sød lille økolam. Ja, det er du. Ja, du er en rigtig...